Hej, mit navn er Javor. Jeg er 27 år gammel, og er for nylig blevet færdig med min kandidatgrad i internationale studier fra Aarhus Universitet. Jeg er oprindelig fra Bulgarien, men har de sidste 2,5 år boet i Danmark. Før jeg kom hertil, tog jeg en bachelorgrad i internationale økonomiske relationer og arbejdede i 5 år i en afdeling i April International, hvor jeg havde ansvaret for hele afdelingen. Jeg ledte et team på 7 mennesker, stod for leverandørnetværket og tog del i forretningsudviklingen og forretningsstrategien. Jeg trives i krævende internationale arbejdsmiljøer. Min udadvendthed og gode kommunikationsevner kan hurtigt bringe folk sammen, igangsætte samarbejde og opbygge langvarige relationer. Mine kompetencer spænder lige fra forretningsudvikling, internationale markedsanalyser og internationaliseringsstrategier til procesoptimering og projektledelse. Hvis du er blevet hængende indtil nu, undrer du dig sikkert over, hvad introduktionen handlede om. Den handlede om at lære mig bedre personligt. Så lad os gå til at gøre det. Hej, mit navn er Javor. Vi er 110% fyren. Hvad betyder det at give det ekstra 10%? Det betyder konstant at udfordre status quo, selv når ingen kigger. At gøre det ekstra arbejde, der skal til, for at lave fulde score in the research. At blive sendt op for at færdiggøre en vigtig præsentation, fordi den skal være perfekt for at kunne overbevise en stor kunde. Det gør hele forskellen mellem at gøre et godt indtryk og at skabe langvarig succes. Og ja, jeg er den type, der arbejder på at opnå resultater, både i mit privat og professionelle liv. Jeg giver altid en ekstra indsats for at være sikker på, at jeg når mit mål. Hvis I kunne tænke jer at høre den historie, der har gjort mig til 110% fyren, eller hvis jeg er den type person, I leder efter i jeres virksomhed, skal I tørre med at tage kontakt til mig, så vi kan aftale et kaffemøde.